og velkommen tilbage til Danish Tiny Kitchen. I dag der skal vi lave 4 forskellige TikTok-retter, så lad os bare komme i gang. Den første ting vi skal lave er mini pandekager i skål. Okay, nu skal vi smage den første. Jeg prøver lige lidt hindbærdøs i, fordi jeg synes, det kunne være lækkert. Det smager faktisk overraskende godt. Det havde jeg ikke helt forventet. Jeg troede, det ville være sådan en meget sådan mærkelig kombination, men det smager faktisk virkelig godt. Det er godkendt. Den anden ting, vi skal lave, er en toast omelet. Det ser temmelig klamt ud, men nu prøver jeg at smage det. Det smager i hvert fald bedre, end det ser ud. Den tredje ting, vi skal lave, er islifehack. Okay, så jeg prøver lige at putte det ned i en skål, og det er helt flydende. Altså, jeg har ingen idé om, hvad jeg har gjort forkert. Jeg har rystet den i 10 minutter, men så
Så jeg smager. Så jeg kan ikke lide kaffe, så og koldt det bare. Og den sidste ting, vi skal lave, er crispy chicken. Okay, så er det crispy chicken færdigt. Nu håber jeg virkelig, at det er gennemstegt. Ellers er det lidt klamt. Men jeg må bare hoppe ud i det. Mmm. Det smager faktisk virkelig godt. Så vil jeg lige prøve at rangliste de her. Og jeg tror, min yndlings, vi prøvede i dag, er nok pandekerne. De smagte virkelig, virkelig godt. Og så vil jeg nok sige crispy chicken. Og så toasten selvfølgelig. Og så ja, isen, for den virkede ikke. Okay, så jeg opdagede lige, der ikke var nogen ordentlig sådan, rigtig slutning på den her video. Men så kan jeg også fortælle, at sådan, jeg ved godt, der ikke har været nogen video de sidste 2 uger. Men jeg tænkte bare lige, at jeg ville starte 2022 lidt roligt. Og så har jeg taget terminsprøver og sådan noget. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med på den her video. Vi ses i næste video.